ikke nogen skilte. Var der ikke det, der vi kørte forbi? Er der ikke noget forbi? Det ville være en rigtig god idé, hvis du kunne huske det. Og nu kører du under bilen igen. Og der er en hjælpetavle. Du er heldig. Det var bare sådan, at jeg så begynd at gøre noget. Yes. Ja, bare gør det. Ikke vente. Og så er det, bremsen stadigvæk. Og kigge. Og så kører du. Fordi der er et eller andet med dig og din mor snakke 20. Ja. Og så kigge over højre skulder. Højre det her og blink opad. Hvis du har svært ved højre venstre, så tænk over, at det er jo cykler, gedder, kanariefugle og knalder, der lige skal holde for. Der er ingen grund til at kigge ind til venstre, om der står nogen inde på midten. Det irriterer mig ikke. Ja. Men her skulle gerne være ideen i, at du ved, hvorfor vi kigger over højre skulder. Det er jo for at se, om der er frit for at lave højre sving i rundt. Hvorfor kunne den så ikke være mørkere, hvis det var mere... Hvis det var mere bugt der? Hvor er han? Han er her bag. Han fandt selv en vej. Han så skoleomskiltet. Og det her er jo også at give plads. Ja, der må han køre lige den side. Ja, men det var for at give ham plads, jo. Ja. Så det er fint. Og det er tilladt. Og hvis nu han lige havde trillet over for rødt, jamen så er det også været tilladt. Man skal huske at give plads til udrykningskøretøj. Ja. Ja, ikke? Igen er det fjollet, du kigger ned på gearstangen, når der bliver grønt. Hvis du er i tvivl, så gør det, mens du holder for rødt. For du bliver stresset og kommer til at lave et juksekoblingspunkt. Når det er, at det er i 11. minut. Lige at tage, jeg skal lige huske. Ja, ikke?